faktisk så sjovt nok. Big Bang sprang. Så fløj planeterne og galakserne og de begyndte at forme og sådan noget. Så fløj alle atomerne væk og sådan noget, ikke? Længere og længere væk fra hinanden. Og universet blev større. Der er alle dimensioner. Hvis du laver en dimension, som kan man 13. dimension, så er den ustabil, og så kollapser den ned til en 11. dimension igen. Hvis nu jeg tager min hånd til højre, så har jeg valgt at tage min hånd til højre. Og i et andet multivers, hvor jeg tog den til venstre. Og der vil jeg lave et andet parallelt univers, hvor jeg har taget min hånd til alle 360 grader og alt imellem. Så der er sådan set uendelig mange multiverser. Det er lige sjovt, jeg har tænkt over det. Måske kunne du komme hen til et andet multivers. Altså, der er teorier om, at ormehuller og sådan noget kan, men det er lidt usandsynligt. Og jeg tror heller aldrig, vi finder et ormehul. Er der noget derinde? Altså, man kan ikke rigtig kalde dem opfindelser endnu. Jeg har ikke rigtig lidt materialer med til at bygge dem. F.eks. teleporter. Så ja. Rigtig hurtigt. Solens lys kunne du lave om til en sten. Ved at du opfanger solens lys, laver det op til energi. Så tager du den der energi og laver op til stof. Wonderful. Countable. Og nu skal vi bare gøre det omvendte. Vi skal lave den der gigantiske eksplosion. Den skal bare laves om til den der halve gram plutonium, eller hvad man bruger til den der atom. Så man gør bare det omvendte. Så stopper den her bremse og bare kører. Inden vi når indgang til bremsen. Og den begynder at blive mindre bange, så er den stadigvæk helt bange. Så begynder at sige, woohoo! Du er helt i vejen. Alting vil være lige meget værd, så du kan lave nogle objekter om til andre objekter. For eksempel hvis jeg nu låner en diamant, ikke en kæmpe stor diamant, så tager jeg en sten og laver stenen op til energi. Og så laver
energien om til diamant. Jeg ved godt, at romerne de er ustabile. De har det med bare at komme, og så er de der i meget kort tid. Hvis du skal bruge dem til transport, så skal du putte negativ energi. Hvis du sætter det til din batteri, så vil den tage energien fra din batteri. Mærkeligt ud eller sådan noget andet. Jeg synes bare, at jeg har en følelse, at så er nok kommet ud i rummet, og nok ikke på en anden planet, hvor der også er oxygen og vand og alt på mad og sådan noget til ham. Men det er nok bare dumt. Han er nok bare lidt på væk. Men det gør han. Han har aldrig løbet væk før. Han er en klog kat. Det kunne være, der er et eller andet, han vil undersøge eller sådan noget. Og så, ja. Og så kommer han ikke tilbage eller sådan noget. Jeg tror bare, han er et eller andet sted. Vi kunne ikke finde ham. Det tror jeg bare skete. Altså, han er nok død nu. Men endda han er kommet ind i parallelt. Nej, det er han ikke. Ja, det kunne han vel godt. Det kunne han have. Nej, fordi det er to forskellige universer. That's why. Ja. Det er to forskellige papirer. Det kunne selvfølgelig godt lægge dem oven på hinanden, men det gør de vel allerede. De ligger vel allerede lige ved siden af hinanden. Du vil godt flyve igennem. Du kan godt flyve fra det ene univers til det andet univers. Så bare være lidt omkring lysets hastighed. Ej, men kan ikke. Eller hvad? Jeg skal lige smutte noget af den. Bare vent her.